Louise, hun arbejder og bor i Aarhus, og har en årrække boet i Australien. Og hun arbejder installatorisk, og som I kan se, arbejder hun med rigtig mange forskellige slags materialer. Der er silke, der er latex, beton, der er hår, der er rigtig mange ting. Og stof og ja. Alle mulige forskellige, og måske kommer der også mange flere til. Det gør der nok i fremtiden. Ja. Og du har udstillet rigtig mange steder. Sverige og Sydney til en skulpturbiennale. Det er en meget kropslig fornemmelse, når man skal være på, fordi så producerer man adrenalin, og adrenalin det bliver kaldt kamphormonerne, som gør, at ens krop er i beredskab. Og det passer jo meget godt til temaet, eller til min praksis i det hele taget, fordi jeg arbejder kropsrelateret stort set altid med forskellige indgangsvinkler. Jeg arbejder rigtig meget med huden, som jeg også har repræsenteret i dag i forbindelse med lederopgivet. Så den kropslighed og hvordan man har det, og det er ligesom temaet på den her udstilling, at være levende, vibrant, levende på engelsk. M100, det er et udstillingssted, som ligger i Odense, i Søndergade. Og vi viser skiftende udstillinger med billedkunstnere. De fleste af mine værker peger på det fysiske og en eller anden fysisk tilstand eller det fysiske. Men på en eller anden måde kan de også pege på en mental tilstand, altså det kan membranerne tænker, at de kan også være en eller anden form for psyke eller det tænker jeg. Jeg ved ikke hvad I tænker. Hvad man tænker, hvad man vil, hvad man får ud af, hvad man vil. Jeg synes, cellerne de bliver også nærmest sådan galakser, eller de bliver sådan, de kan næsten ligne en planet med en sfære. Og det synes jeg på en eller anden måde er meget smukt, at vores indre rum, altså vores indre kropslige rum, på en eller anden måde er lidt ligesom et yderrum, hvor man jo heller ikke har styr på, altså man studerer jo rigtig meget i det ydre rum. Og også i det indre rum, men der er rigtig mange ting, man stadigvæk ikke ved ret meget om. Vi fik ideen til at lave et udstillingssted, fordi at vi synes, der mangler et udstillingssted i Odense. Så vi kiggede på, hvordan vi kunne komme til at lave et udstillingssted, som ikke var kommercielt, altså som ikke var et galleri, ikke et sted, som sælger kunst, men som et udstillingssted, der viser udstillinger, hvor det er kunstnerne selv, der kommer og sætter udstillingen op og viser det, de gerne vil vise. Så vi opfatter det som sådan en lille kunsthal på en måde, hvor det er kunstneren selv i høj grad, der står for, hvordan tingene skal se ud og udstille. Naturvidenskabernes hus i Bjerringbro. Og så på den måde er jeg blevet mere og mere spurgt ind på det, hvor interessant det er, altså hele vores kropslige opbygning. Det er jo virkelig fascinerende, at det er jo en stor proces, der hele tiden kører, altså til den dag, vi dør, hvor de samarbejder og gør ting, som helt uafhængigt af ens tankevirksomhed.
fordi ellers vil man jo ikke fungere. Altså. Det er selvfølgelig også cellerne, der, hvor det kan gå kuks i, og man kan udvikle kraft, så på den måde er celler virkelig komplekse. Noget, der er også meget, meget interessant, det er lige netop, som jeg nævnte, adrenalin, de hormonelle reaktioner, der sker i kroppen. Det er dem, der sådan igangsætter processerne. Det er meget fascinerende, synes jeg også. Hårobjektet er, jamen, det er jo også sådan kropsrelateret, fordi vi har hår forskellige steder på kroppen, og hår er ligesom noget, man som har, bliver til fælles med dyrene, og guden skal vide, at man virkelig, altså man skal have hår på hovedet, det er noget møg, hvis man mister det. Man skal ikke have hår på benene, hvis man er kvinde, og hvis man er mand, så skal man i hvert fald have hår på benene, eller på de rigtige steder ved brystet, og ikke på ryggen og så. Så hår er sådan en ting, som alle mennesker faktisk bruger enormt meget energi på at ordne og fikse. Og man kan selvfølgelig aflæse udstillingen, som man vil, altså det er nogle af de overvejelser, jeg har gjort med udstillingen. Jeg tænker, når man slipper en udstilling fri, eller når man fantaserer den eller åbner den, jamen så slipper man den fri, og det folk aflæser, det er alt efter ens egne associationer og præferencer og ting, man har med. Så på den måde synes jeg egentlig, både artist talk er godt og skidt. Altså, fordi nu har I ligesom fået min indgangsvinkel, hvilket vil være interessant, men I har måske tænkt nogle andre ting, hvis I selv så det ude. I noget, som måske I har set inden. Men spørgsmålet er, om I kan huske det. fordi det, i virkeligheden synes jeg, at kunsten er fri, at man ikke nødvendigvis behøver sig en forklaring. At det er rigtig fint, man kan danne sin egen billede, der er ikke noget forkert, eller sin egen historie, eller sin egen præferencer. Der er ikke noget, der er forkert, når man har det.